Halløj alle sammen, og velkommen til endnu en video. Sidste gang, der lavede jeg en video med Garden of Banban. Og det er ikke så lang tid siden. Jeg tror faktisk, at begge videoerne kommer ud den dag, hvor jeg optager dem. Fordi det er samme dag det her. Jeg har ikke spillet der før. Så jeg siger bare en new game. Og det er lækkerligt. Håber stadigvæk, at I vil tage godt imod videoen. Ja. Det var der sgu da ikke sidste gang. Det var der sgu da ikke sidste gang. Vel? Husk, 500 subscribers. Så face reveal. Shit, det er lækker. Settings. Jeg vil lige sætte den ned på high. Sådan. Brightness, den sætter vi. Sådan der, så sætter vi zoom. Det blev lidt bedre. Nå, ja, det er rigtigt. Han er... Okay, en stor gærdår. Men han er jo så død. Hvad kom den her egentlig ned? Der var vores orange keycard for sidst. Yep. Ja. Ja, den der... Missing min impulse. Hvad fanden mener du? Hvad fanden er en impulse? Nå, den der. Men den er jo båret. Men det var den der... Den navngivet jo Kong Keen. Nå, Kong Keen han. Kong Keen har vi sgu da... Efter der er dommeren. Åbenbart ligegyldigt. Det er jo tydeligvis mega ligegyldigt. Vi bevæger os bare videre. Ja. Men det er skønt. Det er smukt. Det er smukt. Ja, det er meget smukt. Det er meget smukt. Det er bare smukt. Ja, men det er smukt. Ja. Jeg kan ikke læse den. Jeg regner med, at jeg skal derover. Jamen, jeg regner med, at jeg skal herover. Så den tager jeg lige med den her. Kan vi egentlig stadigvæk løbe? Hold nu kæft! The spider is real. Elevators. Hvad mener du med edderkopper? Jeg kan ikke lide edderkopper, så lad lige være med det. The spider is real and it's coming. Hvorfor burde jeg stole på det? Ja. Der kommer ingen edderkopper. Jeg ved godt, I kan heller ikke lide edderkopper, men altså... Der er Kong Keen. Vi kan få en ny Kong Keen. Vi kan få en ny Kong Keen. Hey, you there. I can see you on the cameras. I'm so happy to see you. And I need your help with something. Wait, can you even hear me? Hello? Listen, if you can hear what I'm saying, wave at any camera. Jeg kan godt høre, hvad du siger. Det kender jeg. Hvis du... Jeg kan høre, hvad han siger. Oh, thank God. I'm so glad you're here. I thought this was the end. I was looking around and walked into the security room. Then the door closed behind me and I've been stuck inside since. It needs a light blue key card to open, but I don't have it. I know why you're here and I can help you, but you've got to get me out of here. If I recall correctly, only maintenance workers held the light blue key card. So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there. The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room door. Here, I open it for you. See if you can find anything useful in there. Det er lidt sløret, men det er måske fordi vi lige er blevet blændet med lysmanden.
Nå, det der. Okay. Der går vi ind. Ja, men okay. Det vil jeg gerne have et stykke af. Nå, der er en tænder. Vores nye... Undskyld med mikrofonen lige der. Vores nye antenne. Emergency. Ja. Gunkin! Ja. Ja. Jeg ved. Det er sådan, der kom gen. Slet ikke fordi det er 2 minutter siden, jeg så dig. Skal vi snakke om? Controller SS. First menu. Ej, det er et løgn. Oh, the good old drones. I lost mine a couple of weeks ago. Maintenance workers used them for all sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss, and sometimes even comfort. It's good that you have one. It might be useful in our little conundrum. Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room. I'm unsure if it can be of much help, but wave at the cameras if you need my insight. Kom keen. Okay. Hat. Santa hat. Party hat. Match. Classic. Okay, så for... No. Ah, okay, så ikke for den der... Jeg leder ligesom sådan efter en eller anden farve. Se. Sådan, så bliver han sgu blå. Konkine er færdig, mand! Konkine har fået en partyhat. Så... Main entrance. Jamen, der synes jeg bare ikke... Nej. Okay. Så den der... Nej. Den der... Jeg tror, det er et kodespil. Den der... Nej. Den der... Og jeg klipper ikke. Den der... Nej! Nej. Det var... Nej. Var det den her? Nej. Den der... Så siger jeg nej nu, ikke? Nej. Den der. Nej. Ja. Nej. Ja. Kæft, man bliver træt i øjnene af det her, mand. Ja. Så må det være den her. Nej, så er det en af de blå. Det er en af de blå. Satans. Og der kan jeg se, hvad de hedder. Den er meget fin. Ved du hvad, jeg magter ikke gå længere. Se, den der. Så er den der. Nej. Den der. Den der. Der. Fuck her. Så er det jo den der.
er det den her. Hvad? Hvad fanden er der galt? Hvad sker der? Hvad? How? Yes. Tryk mere på. Jeg kan godt trykke på den igen. Men den siger jo det er forkert. Så hvorfor prøver jeg overhovedet? Nå, det var den der. Skal vi snakke? Kan du se den der? Ja. Den der. Nej. Sorry. Og så ikke den her op. Nej, det var den der. Så den der. Og den der. Så den der. Ja tak. Så. Ja tak, mand. Nå, den er åbnet. Der er et grøn kart. Jeg skal nå endnu der. Remember, you're looking for a light blue key card. Good luck and it's okay. I have no friends being miserable like me. Men ingen kan lide mig. Det er synd. Jeg vil gerne være det. Nop. Du virker som en hyggelig. Du virker som en fin. Jeg gider ikke læse dig. Du virker meget hyggelig. Så går jeg vel den her vej, for jeg kan se den. Leder mig en gyde. Men du leder mig også en gyde. Men jeg kan også... Den betyder den vej, den betyder den vej. Okay, så går jeg. Pumpkin, gør hvad jeg siger. Nu skal jeg ikke lige tale. Jeg prøver bare lige sådan at være koncentreret. Pumpkin? Ja. Så er du meget god til Pumpkin. Ja. Yeah! Ja, skal den der dør ikke under? Det gør den så. Var det så tilfældigvis den dør? Ja, det var det. Ja, begge to skal. Han er alt for tyk. Det kan også være, han er alt for buff. Der er et sort kigger. Bøh. Yeah.
Se. Hvad sker der, hvis jeg går tilbage? Der er lukket. Jeg kan ikke gå tilbage. Jeg fik et sort keycard. Hvad kan jeg bruge det til? Ikke så meget. Det tror jeg i hvert fald ikke, jeg kan. Jeg kan i hvert fald ikke bruge det herinde. Se, så der har vi jo allerede vores første problem. Kan det så være, at vi skulle ned her? Og så til et andet... Ja, fordi der... Man skal bruge et sort keycard derovre. Sådan der. Jeg kan meget godt lide, at den også bare ændrer retning på de der. Jeg kan også meget godt lide, at den bare får... Ja. Ja, men så kan vi så bruge dig. Men du behøver ikke kigge her. Der skulle jo bare være et sort keycard. Hvad mener du? Jeg skulle lige... Ja. Det er mærkeligt. Ja, de grønne. Sådan er der jo ikke herovre. Skal jeg monstrose det? Den vej. Måske jeg skal den anden vej igen. Jeg skal den anden vej. Monstro. Det... Ja. Jeg tror, det er rigtigt, det er bare de har gang i. Nej, det er det ikke. Prøv lige hjælp igen. Det var et blåt keycard simpelthen. Jeg tror det er et blåt keycard. Så kan jeg vide, hvad der skal til at ske nu? Jeg så ikke rigtig så meget. Jeg så ikke, hvad der skete. Jeg søgte bare lige, hvad man skulle bruge det til. Efter. Så jeg går herop. Så det er simpelthen et blåt keycard. Eller hvad? Ja. Lille løgner, det var du jo ikke. Det var ikke han. Hvad er det? 3 birds with 1 stone. I get all of your key cards. I get the perfect specimen, and I don't have to deal with that thing down there. And it's all thanks to you. Hvor kom du fra? Oh, come on. I didn't eat you that hard. Or maybe I did. Either way, it's best you take a nap while I prepare for our little surgery. Men jeg så ikke det der keycard, der var blåt. Og jeg troede dels ikke, det ville lukke dig ud. Hvor fanden er du henne? Jeg var igennem jorden.
Nej, det er en madras. Eller hvad? Er det en madras? Det var det. Ja, den er meget fin. Kan man monstro få dig til at flyve derover? Jeg skulle da heroppe. Så flyver du derop. Så flyver du ned der. Ja, tak. Ja, for helvede. Kongkien! Ja, kongkien. Så flyver du derover, kongkien. Nej. Ja, derud. Men så flyver du herover. For helvede, kongkien. Kongkien. Jeg er meget skuffet. Jeg er meget skuffet, kongkien. Jeg er meget skuffet, kongkien. Din præsentation er altså ikke særlig god. Se. Og så flyver du herover, ikke? Tak. Helt meget. Meget belejligt, at du har så meget kraft. Power på. Så tager du slå op i den der, ikke? Så er det i den her. Der har jeg ikke en kort. Og ja, jeg fik gul kikkert. Så det må være det, jeg egentlig skal. Siden det er, at du gerne vil have mig herhen. Men der kommer sådan. Der sker faktisk ikke rigtig så meget. Skal jeg så tilbage? Nej. Hvad skete? Undskyld mig. Hvad skete der sidste gang, jeg tog med sådan her? Spørg bare lige. Frederik, du kommer med mig. Hvad? Du kommer. Kongkien, du kommer med. Kan jeg lige få Frederik? Det var der, Frederik. Ja, det er. Så fik jeg lige den der. På nær mine venner. Det er værste, selvfølgelig godt. Jeg ved, der er en anden, der spiller Feast Phantom. Jeg har faktisk blevet lidt inspireret om, jeg måske skulle spille. Skriv det i kommentaren. Han skal ind. Tjek ham ud. Fed YouTuber. Det er en af mine venner. Milo Gaming. Tjek ham ud. Han er fed YouTuber. Okay. Så jeg mister sådan lidt meget min drone. Hvad er det? Fuck, jeg fik et chok. Så nu har jeg gul kikkert. Så der kan jeg lige åbne op. Jeg skal lige der. Men der var du jo. Men der er endnu en. Hvad skal jeg? Jamen, I ser meget syge ud. Ved hvad? Distant before extraction. Jeg tager noget for dig. Så jeg skal bruge alt det der deres. Skal jeg så putte det i den her? Ja, det skal jeg. Se, der var den røde. Jeg tror også. Jeg havde sgu da et penge i kart. Nu stopper du. Kan man godt tage flere gange? Ja, det kan man godt. Og det andet? Tror jeg faktisk, det var. Jeg tror faktisk, det var alle. Hvad?
Nej, der skulle også dem herhen. Der skal også ham der. 2 farm der, ikke? Hvad er det? Og jeg tager ved. Ja, du er... Frik. Du kom. Se, nu kan du se mig. Kan jeg så få dig? Ja, du flyver derhen. Kan du så flyve derhen? Nej! Du må ikke gøre mig! Ikke... Ja. Så kom nu med det, mand. Ja. Så gør det jo. Hold nu kæft, det er en klovn, jeg er, mand. Skal jeg nu starte helt forfra? Ja, jeg skal så med det her lort, mand. Se, så er der ham her. Og du lige flyver ind i øjet på ham, ikke? Kan jeg så ikke tage? Jo, sådan. Jeg har ham. Jeg har prøven. Så lægger vi her. Hvad skal jeg bruge den til? Skal jeg gå hen i kanonen, og så bare sætte den i? Det skulle være meget belejligt. Men den ramte jo slet ikke. Nå, der er en dør. Men den dør. Der. Et skab med en klam lyd. Et pink keycard. Ja. Det er fandme fedt. Ja. Nå, så fucking... Så kan den over til mig. Fuck smart. Sådan der. Så skal jeg herind. Tror jeg måske, jeg kommer til at dele den her... Selvfølgelig er der noget. Den her video op i 2 dele. Ja, det er der. Flyv lige over den der. Flyv over i den der. For helvede. Lortdrum, mand. Okay, du kan godt. Han der får det lysblå. Så kan man alt. Men hvad er forudsætningen til den der? Så skal jeg flyve herover. Jeg flyver lige herover. Så flyver jeg lige derover. Er min charging-tid på, hvor lang tid jeg må bruge den, eller? Nå, der skulle der se der. Og nu er det. Men jeg havde jo et pink keycard i forvejen.
Men der de... Jeg kunne bare tage det der. Pis. Jeg har egentlig fået nye huer. Jeg har fået nogle nye hatte. Nej. Ja, den får jeg lige af. Meget belejligt, så kan jeg ikke komme ind i nogen på den her. Den der. Jamen, den havde orange keyholder. Det har jeg i forvejen. Jeg tror altså, jeg deler den her video op i 2 dele. Blok keycard, det havde jeg også. I get it. Ja, men er du færdig? Flyv lige derop. Jeg flyver derop. Så flyv derover. Ja, så flyv derind. Flyv. Fedt. Hvad? Løb. Quick, in here! Hvem var det? Og hvem? Hende der. Everyone, I want you all to welcome our newest student. You're late to class. I'll let it slide this time since it's your first day, but be late again and I will rip you to pieces. You're a new and unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle. No. Now sit, so we can begin. De skulle sidde de her fyre. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited. Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. What? 78560635524. Correct! Oh my god, jag made a You kids are really paying attention today. Next question, and one that I wrote myself. What is 2 plus 2? Frog. Wrong! Jeg ved jo ikke, hvad de siger. Jamen, hold din kæft med det. Jeg tror, jeg afslutter videoen efter den her lortequiz. Så tror jeg sgu ikke, jeg skal spille mere. Indtil der lige. Så det er part 1. Og så må det næste jo være part 2. Hvis ikke jeg... So we can begin? Ja, jeg sætter ned. Okay, class, so the first lesson of the day is math. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, multiply, and so much more. I am so excited! Before we start, let's revise some of the basics. What is 6874123612 plus 9819399912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. 78560635524. Correct! You kids are really paying attention today. Next question, and one that I wrote myself. What is 2 plus 2? Correct! Wow, I thought everyone would get it wrong. Alright, last question before your lunch break. Okay. What is misery plus disappointment? My life. Correct! Unfortunately, that's all the time we have for math for the day. Go to your lunch break, and then we'll start the next lesson when you come back. Shh.
are the cool kids. Så vi får... Så vi fik et tyggegummi. Men der er en spand der. Men der er også en spand der. Så jeg laver det her, så tror jeg stopper videoen. Så kan jeg mærke, at jeg skider i bukserne. Boys. Jeg vil ikke tage den. Jamen, jeg må ikke give det. Så nu hjælper jeg dem lige. Oh no. Attention everyone. This announcement concludes your lunch break. Please return to your classes. Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student, believed to be accompanied by a drone. If you catch them, call Principal Banban's office immediately. You didn't see the person they're talking about, did you? Oh, what am I saying? You're one of the cool kids. Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like them. Ved du hvad? Take a seat with the Nå, cool ved du kids hvad? where you belong. Ved du hvad? Jeg siger faktisk noget andet. Jeg mange tak, fordi I så med på den her video. Jeg har ikke brug for det her mere. Jeg har fået nogle chok. Det er alt, hvad jeg har behøvet at vide. Og ved I hvad? Så ses vi bare i den næste video. Hej hej.